Ja, goddag. Undskyld, kan jeg forstyrre dig i en øjeblik? Og hvad? Jeg har et spørgsmål angående emuer. Emuer? Ja, jeg kan stille dig nogle spørgsmål, du gerne vil svare mig. Ja, selvfølgelig. Okay, hvad du synes om emuer? Emo, det er jo et fantastisk program. Jeg bruger det hver dag. Til mit arbejde i hvert fald. Every day? Hver dag bruger jeg hver dag. Hvem er den i skolen, de bruger også emo-program? De bruger emo hele tiden jo. Altså, jeg vil sige, jeg har i hvert fald skyld i mange af dem, der går her på skolen. Okay, du har brugt dem til din mur her? Jeg har brugt dem til min mur her rigtig meget. Det er nok en af grundene til, at den er blevet flot. Ja. Er det rigtigt? Ja. Hvad har lærerne sagt om emo? De har godkendt det i skole her? Ja, de har godkendt det 100%. Det er også mig, der har fået emuer ind her. Jeg er virkelig glad for det program. Det er jeg meget glad for. Det kan jeg godt forstå. Det er jeg glad for at høre. Det er godt, du bruger min program. Jeg er meget glad for det. Selvfølgelig, ja. Næste år, jeg kommer med nye produkter. Gør du det? Ja, det gør jeg. Så måske du kan fortælle det til alle sammen her. Selvfølgelig, men jeg bruger emuer hver dag. Det er det bedste program, jeg nogensinde har prøvet. Jeg er virkelig glad for at høre. Du skal have mange tak til den der. Ja. Held og lykke med det uddannelse. Tak skal du have. Ja, det er godt.